Titlen på den dokumentarfilm, jeg har valgt, er Christianias børn, skyggesiden af eventyret, som er lavet af Danmarks Radio af instruktøren Nille Vest, som er kendt for at have lavet tidligere dokumentarfilm, og den blev sendt i tv i 2015. Dokumentaren handler om børn, der er vokset op på Christiania tilbage i 70'erne og 80'erne. Som det fremgår af filmens titel, fortæller filmen os om skyggesiden af eventyret, og belyser hermed et stort tabu. Derfor går den også ind under kategorien den ekspositoriske dokumentar. Filmens vinkling er knivskarp i det her tilfælde, hvor historien fortælles gennem børnene, der i dag er voksne, og ser tilbage på deres barndom. Der er dog kortvis medvirkning af hovedpersonernes familiemedlemmer, for eksempel Finn og Lises fædre, hvor der stilles en konflikt op mellem barn og forældre, hvor at forældrene kortvis får mulighed for at besvare nogle af de spørgsmål, som børnene brænder inde med. Dokumentaren er generelt meget informativ, i det den får et historisk perspektiv med, også ud over de her fortællinger og erindringer fra børnene. Samtidig er kilderne alle sammen førstehåndskilder, hvilket øger filmens troværdighed. Hvis vi skal se på de filmiske virkemidler og det tekniske, så følger filmen den her typiske bølgemodel, der går igen ved dokumentarfilm. Og den adskiller sig fra den traditionelle berettermodel ved, at spændingskurven den har ikke de store udsving, ligesom berettermodellens, men er mere bølget, som man kan se her på billedet. Og det er en typisk faktakode, der bruges i dokumentarer, for at filmen virker mere realistisk, og ikke er overgearet af alt muligt. Instruktøren har helt bevidst valgt at anvende en fortællerteknik, der skjuler kameramænd og producer, så al opmærksomhed lægges på børnene og deres historie. Filmen består dog af en del iscenesatte scener, der tit er opbygget ligesom et interview, men hvor man har valgt at klippe journalisten fra, så man kun kan se børnene, der fortæller deres historier. De har så fået spørgsmålene på forhånd, så de ved, hvad de skal snakke om. Men man føler nærmest en situation, hvor man selv sidder og udspørger dem. Det kan også ses i mit eksempel her, hvor hun sidder på en stol isoleret i rummet, og hvor det nærmest føles som om det er os, der stiller spørgsmålene. Der er en afveksling mellem nutidige klip og flashbacks her i filmen. Flashbacksene er taget fra DR's arkiver, og de familiebilleder, der bliver vist løbende, er med til at gøre det hele lidt mere nært og intimt. For det meste er scenerne filmet meget professionelt, men der er enkelte scener, hvor der er brugt håndholdt kamera. Blandt andet i den allerførste scene, som vi har her, hvor vi følger med Lise hen ad Christiania. Vi kan lige se et kort klip. Nu kommer den, som helt sikkert ikke vil filmes. Det kan godt være, at du skal lade være med at filme nu. Det tror jeg ikke, de prøver sig om den her. Check out. Jeg plejer at spørge først. Vi filmer dig ikke. Når nogen christianitter, når vi kommer her i dag. Her ses det tydeligt, hvordan at håndholdt kamera ligesom fungerer som en faktakode, der er med til at gøre filmen mere realistisk for os andre, og så vi føler, at vi nærmest er til stede der i nuet sammen med Lise. Hvis vi lige så er klippet færdig. Ser kamera, så vi er det en stor bue udenom, og kan ikke lide at blive filmet, kan ikke lide at sige hej, når de ser, at jeg bliver filmet her. Det er ærgerligt, at man ikke kan være åben omkring tingene og fortælle sin historie uden så mange tabuer. Så der er sådan lidt nogle ting, man ikke må fortælle. Ja, og den her scene er ret vigtig, da det er den allerførste scene, som ligesom også viser, hvordan filmen er opbygget rent kronologisk. Når scenen slutter, så går hun ud af kameraets vinkel, så man ligesom ser, at nu starter historien altså, og derefter kommer alle arkivbillederne og fakta fra historien om Christiania. Så er vi tilbage i nutiden igen, hvor de bliver udspurgt, de her børn, og der laves nogle interviews og en nærmest reportageagtig genre, og så
lidt tilbage til arkivbilleder, og så vender man så blikket mod fremtiden til allersidst i filmen, hvor de så spørger, om de kan på at bo der med deres egne børn osv. Så på den måde meget kronologisk og overskueligt opbygget. Filmen indeholder desuden en masse kontraster, der tydeligt bliver vist ved det næste klip, som jeg vil vise, hvor de filmiske virkemidler virkelig underbygger og understreger den her kontrast, der vises under hele filmen stort set. Så hvis vi lige ser klippet. Min far fik cykelværksted og begyndte at lave Petersen-cyklerne. Og så fik han et lokale til at lave dem i. Og så huset bagved blev ledigt. Så flyttede vi derud, hele familien. Så vi boede med en dør ind til min fars værksted. Vi havde meget socialt liv ude her foran. De første år, vi boede her, der var vi rigtig meget herude. Altså på Langgaden og hele trafikken med købmandsbutikken, hvor der også gjorde, at alle kom forbi her. Så det var et rigtig godt sted at sidde. Og hvis man var heldig, så kunne vi få penge af min far til at købe en lakridsrod, eller en sodavand, eller en finestang, eller sådan noget sundt på inde i indkøberen. Og her ses det så, hvordan de her tidlige arkivklip, de er meget positive, og baggrundsmusikken er utrolig stille og rolig, nærmest idyllisk, hvor hun ser tilbage på sin barndom og de gode sider af Christiania. Scenerne er klippet meget naturligt og et roligt, udramatisk tempo. Fordi man netop lægger vægt i den her dokumentar, lægger man i hvert fald vægt på, at det er historien, der skal fortælles, og det er vigtigt, at man er fokuseret og opmærksom på det, der bliver sagt. Derfor skal scenerne ikke spille så væsentlig rolle, og de skal ikke klippes uoverskueligt, så man som seer mister fokus. Men nu sker der så en ændring her under scenen. Min familie var en af de, der var selvfølgelig flere, men det var en af kernefamilierne på Christiania, sådan som jeg oplevede det. Mor og far og 3 børn, og så alle dyrene. Vi var et af de hjem, hvor der kom også andre børn, som ikke måske havde så gode, stabile hjem. Og de kunne altid få en ordentlig spaghetti med kødsovs hos os. Der var altid mange mennesker rundt om os, og mange middage ude i haven. Og, altså, det var på en eller anden måde meget poetisk, synes jeg. Det har også været fantastisk at være en del af. Og jeg tror også, det er derfor, at nogle gamle christianitter har lidt svært ved at slippe det igen. Og her ændrer musikken sig så tydeligt til lidt mere dyster musik, slukkes. Endda helt der, hvor vi vender tilbage til nutiden, og hun begynder at fortælle om de andre familier og de andre børn, som ikke havde det lige så godt som hende. Og det er ligesom her, vores fortælling starter, hvor vi, altså det her skyggesiden kommer frem, og hvor vi ligesom graver dybere ind i handlingsforløbet. Ja, altså billedets kvalitet er rigtig god. De kolde farver er dominerende, ligesom vi også kan se her. Og for det meste så er det billederne taget i totalt form og normalt perspektiv, fordi den netop er så faktabaseret, som den er. Men når man kommer i nogle mere følsomme øjeblik og intime scener med de her børn, der fortæller deres historie, så kommer man helt tæt på fortællerne, og billederne bliver faktisk ret nære. Nærmest også lidt i fugleperspektiv. Jeg ved ikke, om man kan se lige her, hvor hun genser klippet med sin mor, og hvor hun faktisk bliver rigtig rørt, hvor kameraet filmer helt tæt på hende, når hun bliver ked af det og rørt. Og det gør jo, at vi som seere også føler os mere og mere berørte af den her dokumentar, og har fokus indskærpet på hende og hendes følelser. Vi kan lige prøve at se det. Ja, og det er jo så her et af de mere rørende øjeblikke, hvor de filmiske virkemidler også underbygger stemningen rigtig, rigtig meget. Så er der et symbol, der går igen rigtig, rigtig mange steder i filmen, og det er den her Petersen-cykel, der er en af kendetegnene her ved Christiania. Og de går igen flere gange, både som cykler, men også på billeder. Det ser vi også her. Og det danner sådan en god rød tråd gennem hele dokumentarfilmen.
og symboliserer samtidig emnet Christiania. Og det er sådan dejligt overskueligt og binder ligesom scenerne sammen, også fordi der er netop så stor variation mellem arkivbilleder og nutidige billeder. Og de her Pedersen-cykler, de er ligesom med til at binde hele historien sammen. Så ja, altså alt i alt, så er det en super god, saglig dokumentar. Den baserer sig grundlæggende på faktakoder, næsten udelukkende kun på faktakoder, hvilket også er typisk inden for genren. Altså den holder sig inden for rammen for en typisk dokumentar. Altså filmen lever op til sit formål, men er vinklet meget skarpt og er meget subjektiv, hvilket den også har fået kritik for. Blandt andet så har de medvirkende her i programmet kritiseret instruktøren for at have fordrejet sandheden lidt, med at de udelukkende fokuserer på de dårlige sider, og dermed danner et lidt fordrejet billede af virkeligheden. Men det vil jo altid kunne stå til diskussion med sådan nogle dokumentarer, der er vinklet skarpt. Men det må instruktøren jo gøre op med sig selv. Hvis jeg selv skal vurdere filmen, så synes jeg, at den er utrolig godt lavet og meget informativ, og jeg synes, den rører en på en eller anden måde. Så instruktøren har gjort sit arbejde godt og har formået at bruge de her filmiske virkemidler på en god og effektiv måde.